Jo, hvad så, man? Meme review! Ej, hvad så, velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu bare en helt normal onsdag aften. Jeg har faktisk har redigeret en video i dag. Jeg har også lavet en masse små videoer. Og eftersom jeg har lavet en masse små videoer, det er sådan nogle... Ja, jeg ved ikke hvorfor, jeg er bare ked mig i aften. Så jeg har lavet sådan nogle videoer, som jeg har smidt op på min Facebook-side, som hedder Monumentum. Den kan jeg vende på, hvis jeg har en Facebook. Hvad hedder det? Nej, men jeg tænkte, jeg vil lave den her video, for jeg har faktisk lige fundet en Dropbox-mappe, som jeg fuldstændig havde glemt alt om eksisterede. Der var for nemlig på et tidspunkt, nu skal lige høre en lille historie. Dengang jeg gik i sådan et eller andet 9. klasse, sådan også 9. klasse, jeg havde simpelthen så meget fritid, så det er selvfølgelig max latterligt allerede der. Men jeg havde så meget fritid, at jeg lavede sådan nogle små videoer, som jeg lavede på Facebook, i sådan nogle Facebook-grupper, hvor der var mange mennesker. Og så lagde jeg dem derind, fordi jeg tænkte sådan, okay, det tænkte folk, det var sjovt, og det var sådan, det fik mange likes og sådan noget shit, ikke? Og det, folk de synes, det var grineren. Men det er 2-3 år gammelt, og jeg har fundet halvdelen af det nu, så jeg tænker, vi skal... Jeg ved ikke lige, normalt reagerer jeg ikke på min main-kanal, men jeg tænkte lige, det her jeg gør, det var fandme content. Så ja, lad os hoppe ind i det. Det er fandme, jeg tror noget af det er fandme, noget af det er tokrum, og noget af det er også griner, men vi finder ud af det. I ser en af de første, vi har her, det er en, der hedder Børneseng. Hej. I dag vil jeg gerne slå en culprit op i minden. Lækre seng. Mit hår dengang, jeg ligner en fucking pungrotte. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg ligner, mand. Hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad der er foregået. We bully kids here on the channel. This is bullying. Nice. Oh my god, man. Folk, de synes, du griner dengang. Jeg kan også godt se, hvorfor det er lidt sjovt. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det var dengang så shitpostede jeg, guys. Hvis der er nogen, der kan huske det her post, jeg også smid lige en kommentar ned, hvis der er nogen af jer, der kan huske det. Fordi det var fandme, det var kvalt shitpost, det her. Hvad er det her? Mit hår, mand. Hvad fanden ligner jeg ikke? Hvad laver det hår der? Helt seriøst. Prøv lige at se, der er bare sådan en fucking tot, der bare stikker ud. Og så er jeg sådan noget hår, der går tilbage. Og så er jeg noget sådan... Jeg ved ikke, hvad der er foregået. Shit. Det var Mikkel Finger. Hvad fanden han skrev? Ærligt ikke, du er så fucking klam. De memes er slet ikke sjove. Leger bare, jeg er gode venner med dig for likes. Shit. I just got cyberbullied. Fuck, you dumb, man. Fuck, man. Realization. I just got cyberbullied. Holy shit. We bully here in the channel. XD. Der er 2 af dem, men jeg tror nok, de er det samme. Åh, klassikeren, hvem husker? Hvem husker den her? Det er topkvalitet. Du er grim. Cyberbullied! Wow, Facebook, don't do that. Det der, det var ikke lige helt den, jeg tænkte på. Men det var noget i den stil, det var toren. Hvem er den her? Jeg tror, det var... Jo, det var fordi, jeg var blevet bandet fra Facebook-gruppen. Så lagde jeg den op. Og så var jeg kommet tilbage. Det er fordi, der var nogle admins, der ikke kunne lide, at jeg var derinde. Fordi jeg bare shitpostede så fucking meget og lavede fucking griner en content. De var bare fucking jellypiss. Så jeg tror, det er copyrighted musik. Så jeg tror, at det kan vi ikke rigtig vise. Hvad med den her? Et billede siger mere end, der er det MP4. Kæft, mand. That boy, tror jeg. Jeg var bare mester meme. Oh my god. Et billede siger mere end 1000 ord. Men en video, den siger mere end et billede. Du er grim. Poetisk, man! Let's get this bread. Fuck, man. Det var fandme sjovt, det der. Jeg kunne bare huske, hold kæft, man. Det var faktisk helt op at køre over det der. Det var så også en af mine bedre. En god gammel klassiker. En god gammel klassiker. Easy comeback. Hvad fanden er det her? Jeg er fandme ikke blevet pænere med årene. Lidt... Hvad? Satan. Det var da gang, jeg blev bandet på Facebook konstant, men det var fandme lort. Feminento, mand. Ægte. Julevideo. Let's get this bread. Nah. Nah, that's not me. Så jamen nice, ja, nice. Det vi gør, ikke også, det man gør, det er, at man tager en helt ny Facebook.
Så vi ses om en uge, eller det gør vi så ikke, for jeg blev ved med shitpost på den her account. Når det var sådan en video, hvor jeg sådan sagde, at jeg blev spandet på min main account, så lagde jeg den på min anden bruger. Kæft for dumme, mand. Easy Memes. Og den har jeg også på min main kanal, den her, tror jeg. Ja, den har jeg på den her kanal også. Det var fordi, jeg har lige lært, at man kunne lave det der, hvor man sådan satte noget ind. Man kan også se heroppe i toppen her, det fucker helt op, men det er det der, sådan, man kan også se farverne fucker op. Det har jeg faktisk bare gjort, da det var, at jeg skulle have taget manual mode på, og så bare haft samme lys, så det faktisk virket. Ved jeg nu, men jeg prøvede at lave det dengang, og så tænkte jeg bare, at jeg var grineren. Men folk lige fandt det også grineren, så det var grineren. Det var der. Det var grineren nok. Det er sjovt at skille tilbage på. Shut the fuck up. You're a fucking cunt. Shut the fuck up. You're a stupid cunt. Suck my dick. Shut the fuck up. Det var folk helt op at køre over, jeg kunne det der, mand. Hvad fanden gør du? Har vi mere? Finger.lul, eller fingerlul. Det er finger! They ask you how you are, and you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Rip finger, mand. F i chatten. Hvad er det her? Bare sig med finger. God gamle Mikkel. Hvad laver jeg? Fuck, min desk, den var bare knippet. Det var der stadig nu, så det... Hvad sker der? Finger! Fuck, hvor er det ringe, mand. Oh my god, mand. Hvorfor kunne folk lide det her shitpost, jeg lavede det engang? Åh, oh, der er en original. Den helt gode gamle. Wow! Fuck, du er grim. Sidst grill. Sidst grill. Kæft, mand. God gamle meme. Og det er bare folk, de sender den bare videre. Den er bare sygt brødrestet nu. Hvad det er? Kærlighed. Oh, this is so epic. Hey, what's up, guys? It's Scary. Hvordan kan man være så blind? Åh, nej. Jeg ikke kunne få det ind. Det er for hande for... Jeg kan huske, at jeg oplevede sådan en video, hvor jeg sad og mimede til sangen, og folk de var bare helt flade og griner over det. Jeg forstod det ikke. Det var sangen, der var grinerne, og så mimede jeg bare til dem. Hold kæft, man, det var godt nok tokrummerne. Det håber jeg godt nok ikke... Åh, man, det er Laurits. Åh, hvor grim. Åh, hvad er det her? Mikkel Finger går huge. Fuck, der er meget lort herinde. Hvad sker der? Kæft, en transition, Mikkel. Så er det giveaway. Så er det giveaway. Kæft, mand. Mikkel, han var bare alfa male dengang. Her er de. Bitch, where? Jeg var masken, så man ikke kunne finde ud af, hvad der var hvad. Tobias navne. Jeg ved godt, du vil have den due fra russisk roulette video. Men ved du hvad? Det får du ikke. Kæft, hvor er det ring, mand? Hvorfor er nogen, der tænkte, at det var grineren? Hallo, hvem er det? Jeg har et bælte, jeg er ikke bange for at hænge mig selv. Hvad? Åh, klassiker, mand. Den skal jeg lige igennem. Den skal jeg faktisk lige igennem. Download den. Hvad er det her? Hvad? Der er så random noget, det giver ikke nogen mening. Åh, hvem kender følelsen? Ærlig, hvem kender følelsen? Fuck ja. Yeah. Somebody once told me the world is gonna... Nå, altså jeg bare, what the fuck, to memes ud i videoklip, og kæft, man var kreativ. Sweatshirt cancer. Hvad lavede jeg dengang, og hvorfor kunne folk lide det her, jeg forstår det ikke? Thomas Toe, you rape. Lader jeg flere? Jeg lader flere. Jeg lader simpelthen flere af de der med den der intro der. Oh! Oh! Hey! Oh! Hey! Oh! Og det der, det kunne folk fandme godt lide. Det var fandme dumt.
Okay, den var god, den der. Den var fucking god, det skide her på, mand. Den var fucking fed. Kæft, mand. Det kæmmer jeg også lige, mand. Åh, kval. What is this, mand? Åh, det var fandme godt. Der findes ikke noget bedre end bare sådan en pose til nachos. Der er så bare sådan noget salsa. Kæft, mand. Ved du hvad? Der var mere fedt i mit ansigt, end det var i den pose chips dengang. Men det er der sådan godt nok stadig om, men altså, det er fandme, det var meget mere aggressivt dengang. Så siger det bare. It's crazy tasty, I like it. It's a very sweet and a juicy. It's a very sweet and a juicy. I like it very much. Sweet and a juicy. Fuck, men jeg skulle have adopteret, det mener jeg. Hvad er det her med Marcus? Hvad fanden har jeg lavet med Marcus? Nå, er det fordi, jeg kan huske. Jeg tror, der var en video engang, hvor det var Mark, jeg tror, det var en FIFA-video, sådan noget. Det er fucking gammel video. Det er fra 2016, det her. Det var en video, hvor han skulle starte med at optage, og så fucking står hans kamera på bordet, og så vælter det, uden at han ser det. Kæft, mand. Genialt. Hvad sker der? This is how to flirt in 2016. Damn, what an epic episode. I'm looking forward to the next one. Nå, jeg tror fandme ikke, jeg havde mere for den her video her, guys, men jeg håber, I nød videoen. Det var fandme... Fuck, det var tokrummer nede, det jeg ser på, men det var fandme tokrummer. Ja, jeg tror, det var lidt... Det er lidt sådan noget, jeg reagerer på min gamle video, men det er lidt anderledes, fordi det her, det er nogle videoer, som jeg lavede på nogle Facebook-grupper engang, som... Det er ikke noget at være stolt af mere. Det er det sgu ikke. Men ja... Nogle af videoerne, de skulle grine nok, og det var fandme grine at kigge tilbage på. Jeg gemte nogle af videoerne, fordi de er fandme hold kæft, de er dumme. Men i hvert fald, jeg håber, I nød den video, og hvis I gjorde mig meget gerne smide den et kæmpe stort like. Og hvis der er nogen, der kan huske, det er nogle af de her videoer, så skriv det lige ned under i kommentarfeltet. Vi ses i hvert fald i min næste video. Vi ses. Hej.